Ja, men vi skal lave beviset for separation af de variable, og vi starter med at kigge på differentialligningen på formen dy over dx er lig med gy gange hx. Egentlig i stedet for at løse den her ligning, så løser vi følgende ligning. De har samme løsninger, og vi kan altså bevise den første ligning ved at bevise anden ligning. Så man kan sige, at strategien for det her bevis, det er at omskrive første ligning til anden ligning. Og man kan sige, at det kræver selvfølgelig nogle forudsætninger, før vi begynder. Forudsætningerne er, at gy og hx er kontinuerte funktioner, og gy ikke er 0. Herefter så kan vi så starte på beviset. Og når gy ikke er 0, så giver det mening at lave hjælpefunktionen 1 over gy. Det bliver smart senere. Og da hx og 1 over gy, som det så er nu, er kontinuerte, som er forudsætningen herom, så findes der selvfølgelig stamfunktioner af dem, altså de kan integreres. Stamfunktionerne af dem, den kalder vi så for stor H og stor G, og de kommer til at se sådan her ud. Nu har vi stor H her og stor G her. Og herefter så kan vi så begynde at omskrive vores udgangspunkt, altså den differentialligning, vi startede med at kigge på. Vi starter med at bare let omskrive den, så i stedet for at skrive dy over dx, så skriver vi y-mærke, som man kan se her. Første trin i beviset, det er at flytte g over på venstre side af lighedstegnet, og det gør vi så ved at gange med 1 over gy på begge sider. Og det er så her, det er allerede blevet smart, at vi havde vores hjælpefunktion. Her der kan man så se, at vi har ganget med 1 over gy på begge sider, og vi har så fået flyttet y'erne og x'erne væk fra hinanden. Herefter der indfører vi så stor H og stor G, da vi ved, at følgende gælder. Da det her gælder, så kan vi indføre stor H og stor G. Og da der er samme sammenhæng, så kommer vores funktion, eller vores ligning, til at se således ud her. Vi har altså at gøre med en sammensat funktion, der skal differentieres, og der kender vi så følgende regel inden for matematikken. Kender den her regel inden for matematikken, og da det netop er en sammensat funktion, så kan vi se, at højre side her passer med vores venstre side her. Så vi kan altså udnytte den her sammensætning af funktioner for at omskrive vores egen ligning, så den kommer til at se sådan her ud. Det er efter, at vi har omskrevet efter funktionen. Herefter der ønsker vi så at samle alle tingene over på venstre side af lighedstegnet, og det gør vi ved at trække h-mærke af x fra på begge sider af lighedstegnet. Og så kommer funktionen selvfølgelig til at være lig med 0, så der ikke kommer til at stå noget på højre side af lighedstegnet, som vi ser det her. Da man kan sige, at de her ting, at begge to skal differentieres, så kender vi de matematiske regler, og så kan vi selvfølgelig sætte dem ind i en parentes sammen, så vi omskriver det en lille smule, så det kommer til at se således her ud. Det er stadig lig med 0, og da det netop er lig med 0, og det skal differentieres, så kan vi sige, at udtrykket er lig med en konstant, som vi så vælger at kalde for c. Herefter der ønsker vi så at flytte hx tilbage på højre side, og det gør vi så selvfølgelig ved at lægge hx til på begge sider, så det kommer til at se sådan her ud. Herefter så indsætter vi så vores gamle udtryk for gy og hx, og så har vi faktisk bevist separation af de variable, som man kan se her.